Hej, velkommen til Kajs kanal igen. Velkommen til Andrea. Nu er hun vendt tilbage fra skiferien og hendes rosen og hakken. Så nu er hun klar til at undervise jer lidt i dag. Det bliver faktisk første gang, hun som rigtig underviser jer. Og det kommer til at handle om noget om at finde vej. Hvis man vil hen et eller andet sted, man går ned i Tyskland, noget om at finde vej. Jeg skal for eksempel hen til Luisenstraße, Andrea. Hvad vil du så sige? Vi finder ikke die Luisenstraße. Det er nemlig rigtigt. Hvordan finder jeg Luisenstraße? Så skal jeg hen til banegården. Hvad hedder det? Vi finder ikke den Weg zum Bahnhof. Det er nemlig rigtigt, zum Bahnhof. Hvordan finder jeg vej til banegården? Så kan det være, der er en, der siger, du skal lige ud. Hvad hedder det? Geradeaus. Geradeaus, det er rigtigt. Og så kan det være, hun siger, jeg skal dreje. Drejen. Drejen, se, super flot. Og til venstre? Links. Links. Og til højre? Rechts. Rechts, ja. Og gaden, hvad hedder det? Die Straße. Ja, og vejen? Der Weg. Ja, og byen? Die Stadt. Die Stadt. Og hvis jeg skal dreje om hjørnet? Um die Ecke. Um die Ecke. Og hvis hun siger et eller andet, det er lige overfor, hvad hedder det? Gegenüber. Ja. Se, alle de ting, der er der, det er simpelthen bare de ting, man skal bruge, hvis man skal få et eller andet at vide af en tysker, hvis man spørger om et eller andet, og de ikke er så gode til engelsk, og det er de ikke alle sammen. Så er det bare de gloser der. Hvad er det for nogle fine farver, der er? Det er rigtigt. Jeg har jo helt glemt at sige, der er jo en lille ampel her, og den ampel, det er simpelthen jo bare en lyskurv. Og hvad hedder rød? Kan du huske det, Andrea? Rød? Rød. Rød, ja. Og gul, kan du huske det? Gelb. Gelb. Og grøn? Grøn. Grøn, lige præcis. Rød, gelb, grøn. Det er rigtigt. Den har jeg helt glemt at sige noget om. Ja. Hvis I kan de ting her, så vil I kunne finde alle mulige steder i Tyskland. Det var lige lidt for det. Og så siger jeg tjøs. Tjøs. Hold lige ferie, mand. Jeg har sgu da glemt at tage mine briller på, Andrea. Jeg synes godt nok, du var sådan lidt tåget. Jeg tror lige, jeg henter mine briller. Whoop. Jeg tror lige, jeg henter mine briller. Sådan ser jeg stadigvæk ud. Du skulle da bare have sagt, at jeg ikke bruger dine briller hen, mand. Det var godt. Ja. Yeah.